Jeg kan ikke pege på et specielt budskab. Jeg kan kun glæde mig over, at man kommer meget langt omkring i forhold til samtlige regler inden for vores branche. Og jeg synes, det er stærkt. Det er meget dygtige professionelle undervisere, og der er en rigtig god stemning, og folk vil gerne give af sig selv i diskussionerne også. Det synes jeg er godt. Jeg vil til enhver tid anbefale det til andre. Jeg oplevede, at underviserne var meget engagerede og havde en rigtig god synergi med hinanden. Formåede at tage et lidt tungere emne og gøre det rigtig spændende og sjovt og interaktivt. Eftersom jeg arbejder i en medicinalvirksomhed, som sidder til daglig med lægemidler, så er det en rigtig vigtig del, og især når jeg har en baggrund, som kan med i kommunikation, så er det her et rigtig godt add-on til min uddannelse og til at forstå hele den her verden endnu bedre.